Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Lilium. Her vil finde en super sød skuldertaske, som egentlig er en lidt lille model, men den rummer faktisk ret fint alligevel. Den laver rosefarve med masser af blomster på, og der er ikke to tasker, der er helt ens i mønstret, men farvenuancen er den samme. Den åbnes her foran med magnet, og her er der en stor velcro-lomme her foran på tasken. For at komme ind i tasken, åbner man den i toppen med en lynlås. Og hvis vi kigger herinde i den, skal vi lige den helt op. Er der et stort rum, hvor der på den ene side er en lynlåslomme og et lille rum til et kreditkort. Og på den anden side er der to små lommer. Tasken her har en lang regulerbar skulderrem, som man også kan nå hovedet, og hænderne er fri. Har lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.